igen. Kom så, Fido. Super dygtig. Sej igen. Hele tiden sådan, så hunden er klar over, jamen far, han er stand, og jeg kommer hjem, og jeg får ikke skæld ud, og han lever ikke snoren på, og det bliver lige, vi bliver pisse kæde. Nej. Når jeg endelig bare, så er det pisse sjovt. Det kan være, at han har en grøbis. Det kan være, at han har en følelse i dag. Men der er et kyllinglår. Det kan også være, at han har godt. Jeg ved ikke. Jeg må hellere bare hen og kigge på, hvad han laver. Fordi vi mener det, går jeg da stærkt ud fra, og når hunden ikke reagerer på det, så må vi gøre et eller andet, så den gør.